Det her er Lille Vega, en natklub på Vesterbro. Her til aften giver Hej Matematik koncert. Hej, jeg hedder Søren. Jeg hedder Nikolaj. Og vi hedder Hej Matematik, så må du godt lige være med. Ja, vi hedder Hej Matematik. Vi var med backstage. Her fik vi en snak om, hvordan de blev til, og hvordan de har produceret deres musikvideoer. Det startede lidt som et legeprojekt for Søren, tror jeg, for nogle år siden. Hvor han lavede nogle demoer, og så hørte jeg dem på halvandet år siden, og synes vi skulle tage fat i dem. Fordi jeg synes virkelig, der var noget godt indhold i det, og specielt det tekstmæssige var jeg ret vild med. Og så byggede vi sådan videre på det, så det sådan startede i nogle idéer, og så er det sådan fået klare linjer efterhånden. En gang støren åbner, og en varm luft blæser på mig. Jeg ser en tegning med en rød prik. Her er jeg. Sender chefen mund og skriver på et lille skilt, at cigaretter, hundeøl og skateboard ikke er tilladt. Har dufter godt af brød og læder og lidt af parfume. Centerpoppen, den bliver rigtig lækker. Der kan man godt se, det går også der sidder. nej, den optog, det var en fyr, der hed Michael Christensen, og den lavede vi ude i Fields. Jeg går og kigger ned, for det er god center-kutyme. En strøm af mennesker og børn, der cirkulerer. Lidt mere end sådan lige, hvad jeg kan kapere. Et ugeblad, en bamsefad, serveres næsten iskoldt. Imens et tv følger med i røven på en fodbold. Jamen det var bare fedt at lave. Jeg synes, den havde sådan en lækkerhed over sig. Og det var en fornøjelse. Han styrede det med hård hånd. Du og jeg. Vi sad sådan og brainstormede sammen med de to, som endte med at filme og producere den. Og det var sådan set deres idé, den med at lave det hele baglæns. Og det var meget svært faktisk, fordi man skulle lære alle teksterne baglæns. Vi to på en barcafé, køber os en kaffe-te. Oh yeah. Min hånd flætter ind i din. Jeg siger, du er min. Oh yeah. Fordi hele videoen er indspillet baglæns. Og da vi var kørt et stykke hen, så siger jeg til Nikolaj, du er simpelthen nødt til at hjælpe mig lidt, fordi jeg havde mange versstykker, og de var skidesvære at skulle lære. Så vi delte op, så vi tog, altså han tog et vers, jeg tog det andet, og så videre. Og alle Nikolajs takes, de sad lige i skabet. Og mine, de blev taget om igen. Og hvis man ser videoen, så er der også meget hårdt. Ej, det er jeg sgu ikke. Der var mange steder, men jeg er langt fra der, hvor jeg lipsynker i hvert fald. Så det er sgu ærlig snak. Vi to brænder op i nat. Kig på mig, skat. Oh yeah. Sig til mig, at du elsker mig, så skyerne de fjerner sig. Oh yeah. Men skidegod idé til videoen, som instruktøren fik. Ja. Sisse Carsten sagde. Jeg vil sige, generelt så har vi været ret inspireret af 80'erne. Det har været udgangspunkt. Vi kan godt lide måden, man byggede sange op på i 80'erne. Og så har vi så prøvet at lave det lidt mere nutidigt. Og vi har også prøvet, fordi det med at skrive tekster, det er også noget med, at man synes, man rammer noget, som er ens eget. Fordi det er en måde at fortælle en historie på. Og det tager ligesom nogle plader at finde den stil. Men jeg synes, vi på mange numrene har fundet den.